hvis jeg bare havde været ude og køre fri patrulje, så havde jeg kørt over og havde afnummerteret de nummerplader, fordi den skulle have været til syn. Okay, og det var så i øvrigt en, der muligvis er frakendt førerretten. Han slipper for den gang, men tro mig, vi får ham så en anden gang. På Christianshavn har Nikolaj måtte opgive at få fat i den bil, han satte efter. Jeg er meget, meget irriteret lige nu. Rigtig irriteret. Man kan sige et eller andet sted, at når jeg selv får det nordjyske, ikke? Og man er vant til, når politiet de siger stop, så stopper man. Vi må jo på den igen. Det kan ikke rigtig hjælpe noget. Jeg er bagud 1-0. Politiet vil nu efterforske, hvem der har ført køretøjet, og flugten vil få konsekvenser for føreren, da han ikke efterkom politiets anvisning. Kontrolposterne er nu etableret rundt omkring i hovedstaden. Politiet har store forventninger til dagens aktion. De regner med at stoppe næsten 5.000 bilister i løbet af de næste 6 timer. Du har allerede fået kørekortet frem. Det var da herligt. Indsatsleder Thomas Tarpgaard, der har ansvar for planlægningen, er på vej ud for at se kontrollen. De er ved at fylde pladsen op, som der er planlagt. Jeg håber, der bliver plads til os, så vi kan komme ind og sige hej. Ved Øresundsbroen har politiet netop stoppet en bilist, der påstår, at han har glemt sit kørekort. Manden kører en Mercedes på svenske plader, og de biler har især Skats interesse. Der kan man se, at det er noget af det Skat, de kigger efter. Nu har de taget en svensk indregistreret bil på vej til Danmark. Og der er det altid interessant, fordi bilerne i Sverige er meget billigere, end de er i Danmark. Så derfor er der mange, der lader sig lokke af som danskere eller bosiddende i Danmark og købe en svensk indregistreret bil for at spare nogle penge. Og det er klart, det er Skat rigtig interesseret i. Og blandt andet sag tager jeg selvfølgelig ikke at sige, men det er nok noget af det Skat, de vil gå i gang med at undersøge nu. Det, der fanger min interesse, er, at føreren ikke har noget kørekort med. Og da jeg så begynder at spørge ind til ham, så kan han ikke rigtig fortælle, hvad han er, og hvordan så er dansk boende, så vil Skat meget gerne tale med ham. Bilen er afmeldt i Sverige. På Torvegade er motorcykelbetjentene ved at ankomme. De skal være en del af den mobile enhed rundt om Christiania. Vi er cirka 15 politier herude. Vi snupper en række ind i busbanen, kontrollerer dem, når vi er færdige med dem, afsted igen og et nyt læs ind. På et eller andet tidspunkt, forhåbentlig meget snart, der kommer den der nummerplade genkendelsesbil også. Den kommer til at holde heroppe. Vi har eftersøgning, eller udlændingekontrolgruppen, undskyld, er her også. Så hvis der er nogen, der er lidt mystiske og ikke rigtig kan forevise noget, og det hele ser lidt underligt ud, så tag fat i dem. Thomas og nummerplade genkender bilen er på vej hen til den mobile enhed. Det er tæt på Christiania, og det medfører jo, at der er nogle interessante persongrupper derude for os. Det er fredag, der er måske folk, der skal ud og hente lidt euforiserende stoffer til eget forbrug hen over weekenden, og det kan jo skabe noget trafik til og fra. Så der kan der absolut være nogen, som vil være interessante for os, altså som vil ligge på vores database. De persongrupper, og nu er jeg selvfølgelig meget grov og slår alle over en kamp, og det er jo ikke i virkeligheden, men de persongrupper, som kører rundt i uindregistrerede køretøjer og uforsikrede køretøjer, har mange gange rod i deres liv på anden vis, og lever måske lidt på kanten. Jamen, det er faktisk her, vi skal holde, og jeg tror rent faktisk lige, du kan se, hele synsholdet holder her 100 meter længere fremme. Nu skal Thomas have vendt køretøjet, så han kan sikre sig, at bilens tre kameraer kan registrere de nummerplader, der passerer. Ja, det går fint i første vognbane. Ja, den kan også godt tage dem ud i anden vognbane. Så holder vi simpelthen i den her retning. Nogle spørgsmål? Det er Torvegade ud for 79. Nummerpladen, han holder lige dernede. Ja, med modkørselretning. Jeg er faktisk klar dernede til det nu. Vi har tre kameraer siddende på køretøjet, som scanner nummerplader på de køretøjer, som enten er parkeret, eller som kommer kørende forbi os. Og der kommer en mulig frakendt her. En mulig frakendt Mercedes personbil. Hækskifter. Vi har så noget
elektronik i bilen, som sammenligner nummerpladen på køretøjerne, der passerer forbi, med en database, vi har lagt ind. Og hvis der skulle være en, der var en synssag på, eller der ikke var betalt ejerafgift eller forsikring på, det kunne også være, at køretøjet var brugstjålet, eller føreren var frakendt førerretten, jamen så vil skærmen fortælle mig det. Og jeg vil så give det videre til synsholdet, som holder 150 meter længere ned ad gaden. Og de vil så tage køretøjet ud og undersøge det nærmere. Det er Søren på Færsen. Hej, kan du ikke lige gå i kørekortregister for mig? Politiassistenten Nikolaj er nu rykket ned til den mobile enheds hovedkvarter. Her forventer politiet at møde en del bilister, der er påvirket af narkotika. Nu har jeg lige konstateret, at der kommer en bil nede fra Refshældervej dernede. Og den kommer så som nummer to herovre, så den vil jeg bringe til standsning for at se, om denne fører og køretøj har styr på sin ting. Goddag. Goddag. Der var mange flere, man lige kunne se udefra. Ja. Har I noget med jeres navn på alle sammen? Der var to nede ruder, så jeg kunne kun se de to. Så jeg satte tre mand ind bag i, så det er lidt mange mennesker her i bilen. Og I er noget at få seler på? I kæmpede med dem? Det er godt med jer. I kæmpede med det, mens I kørte hernede. Gjorde I ikke det? Nå? Nej, jeg tror på jer. Jeg prøver at tale lidt med til at starte med, for ligesom at få lov at kigge lidt på ham og høre lidt på ham tale og sådan nogle ting. Men altså, han virkede noget sløv. Hvis I finder noget med jeres navn på, så må I synes, det er godt. Det var lidt der, udmærket. Jeg fik et par kollegaer over til at hjælpe, fordi fem personer, det er svært at overskue, og man kan hurtigt smide ting væk, som vi ikke ser. I kommer fra Roskilde. Hvad bringer jeg hed til byen? Jeg er lige ved over at hente min lillebror her. Okay. I har ikke været herude omkring et område herude omkring, der hedder Christiania? Nej, men vi kender det godt. I kender det godt. Så I har ikke været på Christiania, nogen af jer? Hva? Overhovedet ikke? Godt nok. Har du fået noget alkohol i den? Overhovedet ikke. Har du røget noget, du ikke må? Slet ikke. Så der er heller ikke noget i bilen. Hvis jeg kigger i bilen lige nu, så er der heller ikke noget? Overhovedet. Okay, godt nok. Det vi lige gør nu, det er, at jeg tjekker lige den, at du har fået et kørekort. Og så tjekker jeg også lige på de andre og på køretøjet, og hvis ikke der er noget, så får lov at køre videre. Vi er jo ikke altid så heldige, at vi kan have en hund med ude, men det har vi så i dag. Og den har altså lidt, nogle gange lidt skarpere på... Dens næse er lidt bedre end vores. Vi laver lige et lille eksperiment. Vi har sådan en labrador derovre. Må den godt have lov at snuse din bil? Ja, selvfølgelig. Det er fordi, at... Vi laver lige et lille eksperiment. Vi har sådan en labrador derovre. Må den godt have lov at snuse din bil? Ja, selvfølgelig. Nikolaj har stoppet en bil fyldt med unge mennesker, der påstår, de ikke har været på Christiania. Men Nikolaj er i tvivl, og derfor skal narkohunden nu teste, om de har has på sig. Ja, der er lidt has der. Har du noget andet på dig? Nej. Okay. Det bliver du selvfølgelig sikker for. Har du givet navn til min kollega? Ja, han har mit studiekort. Han har studiekort derovre. Okay, sådan. Så. Du siger, når du er sikker for sig, så loven, du ser en sok, så har du ikke pligt til at udtale dig til politiet. Ja, det er jo. Men hvor meget er der her? Ja, er der et gram? Halvandet? Ja. Har du købt det ind på sædet? Ja. Hvad kan du få det? 50. En 50? Okay. Det vi lige gør, mens min kollega, hernede, der tager lige dig med ned til bilen hernede. Der laver vi sådan en lille test for at se, om du har røget noget. Efter at have fundet has på en passager, beslutter Nikolaj sig for at få føreren testet for, om han har røget has eller taget andet narkotika. Hvad hvis jeg har gjort det for, lad os sige, så håber jeg absolut ikke, du har noget i dit blod. Det går vi lige over og tester herovre. Altså, jeg kan love dig, at jeg ikke har røget det. Du... Ja, altså, men, nej, jeg har hørt men det, du... at blive taget for det. Han sagde, at han havde røget 9 dage før, eller sådan noget. Ja. Næsten 2 uger. Ja. Det bliver han knaldet på. Yes. Godt nok. Det her, det er sådan en steril tester, som vi bruger. Den får du selv lov at stå med. Det kan godt tage 3-4 minutter. Så når den her er blevet lysblå, så har jeg fået nok til, at maskinen kan analysere. Så sætter vi det ind i en maskine.
og så test.